Et nyt kongeligt kapitel er startet. Kronprins Frederik og kronprinsesse Mary havde i weekenden prins Christian med til galafest i Norge. Og i Billedbladets kongelige festnummer får du alle gæsterne, kjolerne og de rørende taler fra prinsesse Ingrid Alexandras konfirmation og aftenfest. Alt det og meget, meget mere i denne uges Billedbladet. Rigtig god fornøjelse. Billedbladet. Danmarks royale ugeblad.